prøver vi toeren i Greno. Får det pakket lige så godt vi kan. Og hele vejen rundt i kanten. Og Isis. Isis, du bliver der. Jeg tror ikke, Isis er pillet ved det. Jeg har ikke lagt mærke til det. Ej, hallo. Isis, for pokker. Stoppede den? Det så, jeg så ikke, om du trykkede på den, eller om den stoppede. Ved du det? Nej. Nej. Nej, den stopper ikke selv. Så ved vi det. Ja. Simpelthen utroligt med den bamse, hva'? Har det stille og roligt. Ja. Så holder jeg lige, jeg går lige herover. Holder ham her i ørerne imens. Du holder op, Isis. Stop, du kan ikke vriste dig fri. Det går ikke. Ej, det var bedre, hva'? Vi siger tak for Ebeltoft, maskine nummer 2. Ja, låg det ryster lidt. Hvis du lige lægger en hånd på, så går det, ikke? Ja, jeg tror bare, den lige skal spændes lidt. Tror du ikke det? Klar. Ja, det er klart. Tak for Ebeltoft. Hej.